Ej, han har en sej side. Den er vildt fed, den der. Kan man se. Can I pay with the dollars? Yes. Ej, skal vi smage den også? Skal vi købe sådan en godt smag? Ej, hvor Det var den der sjovt. Cecilie. Kan jeg købe dem, så kan jeg købe dem. Hvor gammel? Nå, nej, det var ikke den, for den var med fokus. $6? Yes. No, I don't have smaller. Then I can pay by card. Yes. Tror I, det smager godt? Men ellers så kan man 50 måske. Var det too much for ham? Ja, det er jo lidt, den er lidt tør. Vi ser, hvad min farmor har lagt på Facebook Story. Så Ej, jeg ja. ved, hun har lagt op. Nej. Nej, hvad står der? What wonderful. Tak. Hun ved ikke, hvad hun har lagt op. Nej. Jeg gider ikke skrive til hende. Hun er alligevel ikke min venner på Facebook. Så det gør jeg. Thank you. Må jeg se? Ja, hun er så sød. Oh, it's okay. Maria Magdalena. Ej, det er flot. Det er jo sådan en bil. Ej, Ja, der var det lige. det aner jeg ikke. Jeg er ikke så bibelsk. Ja, du er jo Du er ateist. Det er havde I undervisning i det så? Jeg havde i hvert fald lavet kirke på skolen. Nej. Vi havde en kæmpe kirke, som vi åbnede i klasserum. Kæmpe kirke. Jeg husker også, hvor hun var sådan noget. Ja. Hvad var det, jeg så hørte noget om? Thank you. Ja. Står en det er overvågning, jo. Det er skørt. Det er bare ej, hvor skørt. Nej, hvor skørt. Det der er simuleret overvågningsskærm. तो क्रश कैसी